Vi burde træne noget oftere. Ja, jeg ved det godt. Så gør det igen i morgen. Hey, vi tager genvejen gennem skoven, ikke? Det er hurtigere. Okay. Prøv lige at se det der. Der står her, at der er blevet observeret et ukendt dyr i 100 meter skoven i Frederiksværk i januar 2011, men at dyret ikke er blevet identificeret endnu. Hey, vi fanger den sgu da! Der står også, at der udøves en dusør på 10.000 kroner til den, der fanger dyret. Vi gør det! Vi går maks en time, og så tager vi hjem og spiser et eller andet. Ja. Pizza? Ja. Nummer 36. Han er billet. Der er start, og så er der salat på plads. Ja, jeg også. Oh my god. Jeg skal have en rigtig meget kød. Der er 6 forskellige slags kød. Ja, fix. Hey, hvad er det der derovre? Rolig nu. Bare en hund. Hush. Den bor lige herhenne. Skal vi aflede den tilbage? Med til prøven, hvordan skal jeg disponere? Står der, sidder i KL's bestyrelse og... Og nu til lokalnyhederne. I går aftes var Gertrud Larsen ude at lufte sin chihuahua i skoven, da de begge to blev overfaldet af et ukendt dyr. Kan du beskrive dyret, du har set i 100 meter skoven? Nej. Jeg er bare peber, og så kom snoren tilbage. Uden min lille Fifi. Det frygtelige monster tog min baby.